For 2 år siden, der stod jeg her sidst på vegne af radikale ungdom og argumenterede for, at det var tid til en europæisk føderation. Selvom landsmødet dengang afviste ideen, så har tiden vist, at drømmen om et tættere, dybere og mere forankret union kun er blevet mere relevant. I de sidste 2 år har vi set afslutningen på briternes kaotiske exit for vores elskede union. Vi har oplevet coronapandemien, der med sine fangarme kom ind i alle dele af det europæiske samfund. Og vi har set, hvordan at 20 års arbejde og indsats i Afghanistan kan smuldre i løbet af få uger mellem hænderne på os. USA vender ryggen til Europa. Rusland truer fortsat i øst. Kinas dominans styrkes og vokser. Alt imellem Mellemøsten fortsat er en krudttønde. Sahel-regionen skaber terrorister og migranter med kurs mod Europa. Og vi er splittet internt i EU. Europa er alene. Vi er alene. Her 2 år senere må jeg konstatere, at den europæiske union er vigtigere end nogensinde før. For vores fremtid i verden afhænger af EU's evne til at spille en rolle blandt verdens stormagter. Alligevel savner jeg en dansk debat om, hvor vi skal hen, hvilken retning og hvorfor. En debat om forsvarsforbeholdet, der begrænser vores rolle på den globale scene. En debat om EU's rolle i verden, hvor vores grundlæggende værdier, demokrati, retsstaten og menneskerettigheder er under pres fra alle sider og skal forsvares, hvis ikke vores værdier skal falde og blive efterladt i historiens skraldespand. Og debatten om, hvordan vi får skabt verdens første grønne klimaunion, så vi kan få resten af verden med på den grønne omstilling. Vi må som Danmarks ultimative pro-europæiske parti være endnu mere ledende i debatten om retningen for den europæiske union. For hvis ikke vi leverer vores svar, som alle forstår, så er det ikke vores svar, der kommer til at skabe Europa i morgen. Tak for ordet.